Dag, dag, og rigtig hjertelig velkommen til alle jer fantastiske og helt unikke serier, som der sidder derude foran skærmen og kigger med her i dag. I dag har jeg gjort det lidt anderledes, for jeg har faktisk taget min egen far med i studiet. Og det er fordi, vi skal snakke lidt om Virksund, den lille landsby. Og han har jo også lavet et museum dernede, og det er også noget af det, vi skal snakke om i udsendelsen. Men ellers er det mig en stor, stor fornøjelse at skulle præsentere jer alle sammen derude for min far, Ivan Bertelsen. Velkommen til dig, Ivan. Tak skal du have. Det er jo helt sjovt at have dig med her i studiet, kan man sige. Ikke? Jeg skal lige høre, kan du fortælle lidt om dig selv? Ja, det kan jeg jo. Jeg er jo født i Virksund i 1932, og der har jeg faktisk opvokset nede det meste af min tid, bortset fra at hvor du er fisk og hvor du er på landet og sådan noget. Men derudover så har jeg faktisk været der det meste af min tid. Jeg blev gift i 1955, og vi flyttede ned til Virksund og byggede hus i 57, og okay. Så har vi jo boet der nede siden. Ja. Og der har vi jo fået 4 børn, 3 drenger og en pige, ja. Og de er jo voksne i dag. Ja. Så fra over 3 år har jeg rent ned ved fjord, som vi sagde. Ja, nu er du lige, fordi der er jo nok ikke så mange, der ved, hvad det der fjord det betyder. Fordi nu har du jo en dialekt, som det måske ikke alle, der forstår jo. Nej. Men nu må du lige prøve at sige, hvad er det fjord det betyder? Ja, det betyder jo fjord. Fjord, og ja. Det har jeg så mange eksempler på, for det jeg har jo bygget en bitte museum dernede, og så ja. Står der jo af fjord hus. Ja. Og så kan jeg jo se, når dem turister, de kommer gående forbi af hus der, så står de der udenfor, og så sagde de til dem selv, jamen hvad er det, står deroppe? Og de står jo og diskuterer det. Ja. Så står jeg jo mange gange inde i fjordhus, og så kommer jeg jo ud, og så sagde jeg til dem, jamen nu skal jeg lige løse den problem for jer, for det er fjordhus. Nå, jamen så kan vi jo sagtens forstå, sagde ja, så. Ja. Og så er den problem jo løst. Ja. Jamen, det lyder også lidt mærkeligt for de fleste folk, kan man sige, når man ikke kan det der dialekt, kan man sige. Det også. Kan jeg sagtens forstå. Så derfor er det jo lidt kan man sige, svært for turisterne i hvert fald. Ja, det er svært. De taler jo nok det kaldes rigsdansk, de fleste af dem. Hvor ligger Virksund, for ligesom at få det på landkortet? Ja, det ligger jo faktisk imellem Skive og Viborg, og så ligger det jo helt ned til Lovens Brejning og Hjerbæk Fjord. Ja. Og der har det jo nok lov. Lige så længe som mennesker, de ved noget om. Ja, ja. Jeg er nu taget til Virksund, den lille landsby, som ligger ved Skive og Viborg, med noget nærmere betegnet Hjerbæk Fjord og Lovens Bredning. Og jeg er taget ned til det lille museum her i Virksund. Og det er der, min far han har lavet det lille museum, og det er sådan set ved indgangen, jeg står her lige i øjeblikket. Og vi skal høre min far tale lidt om mange af de ting, han har samlet her igennem rigtig, rigtig mange år. Omkring historien i Virksund, lige fra 100 år siden og frem til den dag i dag. Jeg står nu her sammen med min far, Ivan Bertelsen. Og Ivan, hvad er det, du har af spændende ting at fortælle her i museet? Så vil jeg gerne fortælle noget om de billeder, jeg har herinde. Og der vil jeg så begynde med at fortælle om, om tankens historie her i Virksund. Det har så været sådan, at alle dem, som højner jord, der gik ned til vandet, de har jo tangret, og der samlede de så det tang op, og de har tanghus, der lå rundt med Hjerbæk Fjord og Lovens Brejning.